Hej og velkommen til min kanal. I denne video vil jeg fortælle lidt om projektet, der hedder Din Næste Yndlingsbog. Projektet går kort fortalt ud på at fremhæve nogle bøger, som jeg føler fortjener noget mere opmærksomhed. Det kan være bøger, som er blevet overset i medierne, eller bøger, som har været populære på et tidspunkt, og blevet glemt lidt igen, men som jeg synes måske stadigvæk er relevante eller vigtige, og som bør komme ud til nogle flere læsere. Det er et projekt, hvor dig, der godt kunne tænke dig at udforsker nogle flere forskellige bøger, kunne finde din næste yndlingsbog. For eksempel hvis du læser meget krimier eller en anden genre, hvor du tænker, at du godt kunne tænke dig at læse nogle lidt andre typer bøger. Ikke at der er noget i vejen med krimi selvfølgelig. Men hvis du godt kunne tænke dig at læse en anden type bøger og læse lidt forskelligt, men du ikke rigtig ved, hvor du skal starte, så er du kommet til det rette sted. Fordi din næste yndlingsbog går kort fortalt ud på at hver måned fremhæve én bog, som jeg synes skulle have nogle flere læsere. Og det vil ikke være bøger, der i forvejen får en masse opmærksomhed, eller er på bestsellerlisten. Altså Leonora Christina Skov vil jeg for eksempel ikke fremhæve her. Selvom jeg synes, hun er rigtig god, så får hun rigeligt opmærksomhed. Så det vil være bøger, der lige trænger til at kunne nå til nogle flere læsere. De bøger, jeg udvælger til din næste yndlingsbog, vil være på tværs af genre. Der vil være litterær fiktion, og der vil være ungdomslitteratur, og der vil være helt almindelige, bare gode romaner. Jeg går ikke så meget op i, hvad genren er, bare mere, at det er høj kvalitet, og det er noget, hvor jeg føler, at det er nogen, der har noget på hjerte. Fællesnævneren for de bøger, jeg udvælger, er høj kvalitet og den gode læseoplevelse. Jeg har lavet et nyhedsbrev, som du kan tilmelde dig, og i det nyhedsbrev, der vil jeg fremhæve en bog hver måned, samtidig med også vil være links til, hvor du kan finde den bog hen. Så der er så ikke noget, du betaler ikke for noget, jeg tjener ikke nogen penge på det, og du binder dig ikke til noget, det er bare, at du tilmelder dig det her nyhedsbrev, og så får du en månedlig anbefaling, hvis der er en bog, jeg synes, at du skulle prøve på at læse, så vil det være denne her. I nyhedsbrevet, der vil jeg fortælle en del om bogen, selvfølgelig ud over, hvad den handler om, også hvad det er for en genre, og hvad du får for pengene i den her bog, hvorfor jeg tror, at den her bog er noget for dig, og måske hvorfor den her bog ikke er noget for dig, for det er jo ikke alle bøger, skal jo ikke læses af alle. Så det er sådan en guide til, om den her bog er noget for dig eller ej, prøver vi på at vurdere på forhånd. Så det var kort fortalt, hvad din næste yndlingsbog går ud på. Her til sidst kunne jeg godt tænke mig, at du smed en lille kommentar nedenfor og fortæller mig, hvilken bog du synes, at jeg skal læse. Jeg vil altså gerne udvide min horisont og prøve på at læse noget nyt, og så kan det jo være, at det på et tidspunkt bliver månedens bog i din næste yndlingsbog. Tak fordi du kiggede med. Hvis du er ny på kanalen, så hedder jeg Gitte, og jeg står bag bloggen og Instagram-kontoen Bookworms Closet, og så også den her YouTube-kanal, der hedder Bookworms Booktube, hvor jeg fortæller om de bøger, jeg læser. Og jeg læser mange forskellige genrer, lige på nær krimi læser jeg ikke så meget. Jeg elsker at anmelde bøger, jeg elsker at snakke om bøger, jeg elsker at anbefale bøger, jeg elsker også det med at forbinde en læser med en bog, der måske kunne være den persons næste yndlingsbog. Tak fordi du kiggede med. Vi ses i min næste video.